Historiens far. Det er en dejlig dag for næsten 2500 år siden. Sommerfugle og honningbier flyver om kap mellem blomsterne, og inde under træerne løber en dreng med 1000 dufte i sin næse. Han er nysgerrig og undersøger alt, hvad han kommer i nærheden af. Der er så meget spændende. Højt deroppe svæver en fugl, og der løber en bille. Her kommer drengens hund, og den må han lege med. Nu lægger han sig i græsset, for stærke drenge kan også blive trætte. Så dejligt, solen varmer, men hvor er den stor og langt borte. Der kommer drengens far. Han hedder Herodot og har været ude på en lang rejse. Måske kan han svare på nogle af de mange spørgsmål. Så begynder Herodot at berette om sjove dyr med lange snabler, om mægtige skove og om de første mennesker guderne skabte. Han ved også en masse om fjerne lande og drabelige krige. Hans historier er så gode, at de bliver kaldt historien. Tænk, folk kalder Herodot historiens far, fordi han er så dygtig til at fortælle om livet i oldtiden. Efter Herodot venter nye historikere på at fortælle, hvad de ved om menneskets historie. En dag blander geologer og arkæologer sig i snakken, for de ved noget om jorden, om det, der ligger nede i den. Palæontologerne finder ud af en masse om fortidens dyr og planter. Hvordan mener de, at det hele begyndte? Herodot kalder man altså historiens far. En græsk historieskriver, og han levede omkring 484 til 425 før Kristi fødsel, eller før vores tidsregning.